Selvfølgelig have nogle konsekvenser for YouTube. Og af den grund, så har jeg arbejdet på noget spændende, og det blev faktisk, resultatet blev meget bedre, end hvad jeg egentlig havde troet, det ville blive. Hej Karoline. Jeg har nemlig arbejdet på et projekt her hen over weekenden, og jeg har brugt en hel del tid på det, og jeg synes også, at resultatet blev langt bedre, end hvad jeg egentlig havde forventet. Og det jeg egentlig har lavet, det er en blog. Ja. Jeg kan faktisk godt lide at skrive, så jeg undrer mig lidt over, hvorfor jeg ikke har gjort det noget før. Og jeg er rimelig stolt over, hvordan det ser ud lige nu. Men den her blog, den kommer hovedsageligt til at handle om mit efterskoleophold. Og når jeg så er færdig med efterskole, så tror jeg egentlig bare, at jeg vil fortsætte med at skrive. Så på den måde, så tror jeg bare, at den her blog, det er noget, jeg selv får rigtig meget gavn fra. Og jeg tror også helt klart, at det vil give mig nogle udfordringer på en rigtig god måde. Og så vil det også blive langt nemmere for mig ligesom at kommunikere med jer via min blog. Så hvis du skal på efterskole, eller du overvejer at tage på efterskole til næste år, så vil det være en rigtig god idé at følge med i min blog. Fordi at jeg vil virkelig gå i dybden med, hvordan det er at være på efterskole. Også følelsesmæssigt, fordi jeg har hørt, der er ikke specielt meget på nettet omkring efterskole-lignende liv og sådan noget. Men hvad jeg har hørt, og hvad jeg har spurgt andre mennesker om, som har været på efterskole, det er, at det første eller de 2 første måneder kan godt være lidt ensomme. Altså nu skal jeg heller ikke skræmme jer væk for sådan noget efterskole noget. Men det er sådan nogle ting, kunne jeg godt finde på at tage op. Jeg har lavet en hel kategori, som hedder den første tid, og jeg så vil gå i dybden med, hvordan det er for mig at være ved nogle uvante sådan områder, eller uvant miljø. Og bare omgås en masse mennesker, som man ikke helt stoler på endnu, og man skal lige finde ud af hinanden, og finde ud af, hvor hinandens grænser er, og man skal også finde ud af, hvor sine egne grænser er. Men det vil der være meget mere om på bloggen, og jeg synes helt klart, at I skal tjekke den ud. Den ser sådan her ud. Jeg ved ikke, om I kan se det så godt. Michelle Holst, og det første indlæg.